det nytter ikke bare, du ved, at lave en fire timers film i sort-hvid i 3-4 format, hvor der ikke sker en skid. Du skal kunne begge dele. Du skal kunne nå et publikum, og du skal være tro over for din egen stemme og søge en vis form for originalitet. Jeg har aldrig nogensinde fået en idé, fordi jeg vil prøve at opnå et stort publikum. Og jeg har heller aldrig nogensinde fået en idé, fordi jeg kun vil lave en film for mig selv og mine venner. For mig er det utrolig vigtigt, at, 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 jeg beskæftiger mig med noget, som på en måde er bredt. Som, som, rammer i noget genkendeligt i alle mennesker. Så man sidder og ser en film og tænker, Gud, nej, sådan er vi jo. Eller noget, man måske ikke har lyst til at blive konfronteret med. Man stiller nogle, nogle spørgsmål, som er lidt tabuiserede eller udfordrende, men som man reflekterer over bagefter. At, at man sætter en debat i gang om noget, muligvis noget kontroversielt. Uh, det, I det ligger der jo en, noget kommersielt. Der ligger jo en tanke på publikum. Jeg, jeg elsker, når film er udfordrende, når man, uh, når man ikke er helt den samme, når man går ud igen, som da man gik ind, at du vågner næste dag og stadigvæk tænker på den film. Diskuterer den rundt om bordet om aftenen med dine venner og familie. At en, en film bliver i en. Så allerede der er der en stor publikumsbevidsthed. Og med Speak No Evil, der vidste vi jo godt, at selvom den havde en mørk slutning, og ikke vil være for alle, så vil vi jo rigtig, rigtig gerne ramme ned i noget, som var utrolig dansk, og som vi senere fandt ud af i virkeligheden, utrolig internationalt, i hvert fald hvis man lever i privilegeret vestlige samfund. Så på en måde er det jo en meget bred film, men vi har også valgt en optik, der har gjort den væsentligt smallere, end man kunne have gjort. For eksempel, hvis vi havde lavet en happy end, så havde den måske været lidt mere mainstream. Med de frivillige gjorde vi også rigtig mange tanker om, hvordan vi skulle ramme et niveau, som var det rigtige for filmen. Altså en sort komedie, hvor vi både havde et meget alvorligt emne hvis forbrydelse er værst, økonomisk øh, kriminalitet eller pædofili og voldtægt, hvordan behandler vi forbrydere, hvordan ser vi på dem i Danmark, øhm, og så samtidig med, med, en masse grin. Så det var selvfølgelig noget, der var en balance hele vejen igennem, helt til sidst i, i klip, den aller sidste dag, og, og selvfølgelig også under lanceringen. Og der lærte jeg noget meget vigtigt, altså at man, når man laver en film, hvor jeg i virkeligheden beder Anders Mattesen om at skrue ned for alt, der er Anders Mattesens sædvanlige humor, og det var også hans eget ønske, øh, så var det fordi, vi ville lave en, have en tone i filmen, som både rummede det mørke og det lyse, uden det kammet over og blev forfjollet en, en, en folkekomedie. Jeg synes, Christian har været rigtig god altså med din egen tilstedeværelse i pressen og, og, øh, og skabe stor opmærksomhed om din film. Altså, det kan være, at jeg husker forkert, men jeg mener, at du med Speak No Evil øh, sagde, at jeg vil lave Danmarks mest ubehagelige film. Kan det ikke passe? Oh, jo, jo, altså, det jo, er sådan, jo. Det, det sagde jo, jeg lidt for mange gange. Ja, ja, men det er jo en god sensation at få ind, synes jeg, i, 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 i lanceringen. Og jeg, jeg husker også et fantastisk billede af der ikke bare på, på forsiden af kultursektionen, men på forsiden af politikken. Dig med nogle kvindehænder med rød nejlagt på, øh, inden en frygtelig kvinde. Altså, mm. Det synes jeg, du er rigtig, rigtig god til, og det er jo også noget, som er en yeah. vigtig del. ikke? I Når man laver den her type film, som du og jeg laver, som jo måske kan klassificeres som arthouse film. Ja. at den hvis pind, der, altså den som fører pennen er meget uh, til stede i, i lanceringen. Men jeg har også lavet nogle film som, som ikke har store stjerner på plakaten og som uh, i udgangspunktet kan virke lidt smalle. Så det er også noget med hvordan gør man det ja, hvordan gør man det taknemmeligt for et større publikum? Hvad er det promoveringen skal kunne. Hvordan gør man det lidt mere frisk og lidt mere kommercielt, end hvis de bare alene så filmen? Så jeg har jo også morret mig. Jeg er jo også skuespiller. Jeg synes at det er sjovt at gå ud og snakke og sige noget, der er lige på kanten og lidt provokerende. Og det er jo en del af en films lancering. Og det, det synes jeg, man skal tænke ind i, i præsentationen af en film ret tidligt. Hvordan vil du snakke om den bagefter? Jeg kan mærke, når jeg sidder for får idéer nu til fremtidige projekter, så er det ikke længere nok, at jeg tænker, gud, det føles sandt, eller Ej, det har man aldrig set før. Eller, det, det, det er også vigtigt, at jeg tænker, hvordan vil jeg snakke om den bagefter? Er der nogen, der gider at skrive om den? Vil det, vil det være noget, folk bliver debatteret, eller vil det, vil det kunne trække nogle overskrifter? Altså, det, som jeg personligt drømmer om, det er, at man kan finde lige præcis det punkt, hvor noget både er originalt og udfordrende, og sælger rigtig mange billetter, og, og, er, noget, som er i, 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 i folks bevidsthed. Fordi det, der, der er ikke noget af det, der udelukker hinanden. Det er ikke det onde at sælge mange billetter. Men det, det, og det er heller ikke det onde at lave noget, som er kommercielt, eller hvad hedder det, kunstnerisk udfordrende. Det er at for, få for, for kabalen til at gå op, og det er meget, meget svært, og det lykkes ikke for alle. Men, men det kan jo godt lyde lidt som om, vi så begynder at sælge ud med alderen, ikke? Og så begynder man at bare lave noget bredt noget, for så skal man betale sit, sin gæld tilbage og tænke på pension og sådan noget. Altså, det vil jeg gerne sige, det gør jeg ikke, altså... Øh jeg kan godt blive lidt provokeret. Du har også provokeret mig, Per, når, da du troede, eller lagde lidt op til en gang i en samtale, et interview med mig, da de frivillige fik premiere. Altså om, om det var meget kalkuleret, at vi havde fået Anders Madsen med i de frivillige. Og det var det vidderligt ikke. Altså på grund af et, et langt, altså 14 år i udlandet, så vidste jeg ikke rigtig, hvem Anders Madsen var. Det kan jo lyde umuligt, men det gjorde jeg ikke, da han blev foreslået i, i til en casting. Øh, så, så, det var i hvert fald ikke mig selv, der, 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 der ligesom ønskede, åh, hvordan kan vi gøre det her så bredt som muligt. Det er skønt, når det sker. Men jeg kan i hvert fald bare selv sige, at jeg, jeg håber da, at jeg vil blive ved med at lave film, hvor jeg ikke føler, at jeg går på kompromis. Om jeg så laver en rigtig bred komedie, altså, så, så håber at jeg, kan gøre det med total integritet. Og oh, jeg ved ikke, om jeg har brugt billige tricks, men jeg har været mere imødekommende over for andre mennesker, som jeg egentlig vil have fraskrevet. For eksempel lanceringsfolk og distributører. Altså, hvor jeg på et tidspunkt synes, det var lidt det onde. Og så begyndte jeg at forstå, at de brænder jo også for det. Det kan godt være, at jeg synes, de bare er nogle forretningsmænd, men de brænder jo også for at sælge billetter. Så hvor kan vi komme hinanden i møde? Og så oplevede jeg faktisk, at det var sjovt, det samarbejde. Altså med en frygtelig kvinde, der, der ville vi nogle ting, meget forskellige ting. De ville have en meget mere sådan opstillet plakat og meget mere farseagtig og jeg vil have den plakat, der er. Nogle vil også have, at jeg kalder den parforholdet, for eksempel. Distributøren vil egentlig også gerne have en frygtelig kvinde, men vi vil gerne have en tagline, som var kendt. Du kender hende sikkert godt. Og det synes jeg var åndssvagt. De ville også gerne have nogle horn, der sad på siden og tænkte, det er da åndssvagt. Men på den anden side, det gjorde jo også, at det kommunikerede ret rent. Så det blev et slags kompromis. Der, jeg fik min plakat og min titel, men der kom lidt horn på og en tagline. Men jeg var meget glad for at det end sådan. Fordi de er også kloge, jeg er også klog. Og hvis man kan møde det der kompromis, så får man faktisk det bedst mulige resultat. Så jeg ved ikke, om jeg har brugt billige tricks, men jeg har måske med tiden også smidt nogle af mine lidt fine fornemmelser. Og sådan, jeg er en arthouse-instruktør og sådan noget væk. Og det har jo også noget at gøre med, hvem er ens idoler. Og, altså, jeg har været bange for at være sådan, du ved, læfle og sådan noget, ikke? Og, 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 men på den anden side, det skal man lidt. Altså, jeg kan huske faktisk en meget sjov anekdote. Jeg snakkede om forældre- og arthouse -filmen på Odense Filmfestival hvor jeg var sådan, det skal være smalt, og jo færre publikum, jo bedre. Og, og øh, hvorfor kan film ikke være ligesom en digtsamling eller et maleri? Og, og, sådan, altså, det var, og så, så sad Anders Reffen der blandt publikum, og øh, så trak han mig ligesom til side bagefter og sagde sådan, altså Christian, du har helt misforstået det. Altså hvis vi, hvis vi øh, med Lars von Trier skulle have vundet De Gyldne Palmer, så øh, vil vi vi gør det jo, vi har jo kun opnået det, fordi vi også tænkte enormt kommersielt, Altså, Lars laver en enormt kommersiel, melodramatisk historie, men så laver det han det i et udfordrende arthouse-sprog. Du er nødt til, at, at du ikke er arthouse på alle parametre. Du skal ligesom blande noget meget kommersielt med noget meget smalt. Først der kan du ligesom komme igennem med noget. Og det sad faktisk i mig og har gjort det lige siden, at det nytter ikke bare, du ved, at lave en fire timers film i sort-hvid i 3-4-format, hvor der ikke sker en skid. Det nytter ikke. Det nytter at blande et eller andet visuelt kunstnerisk udfordrende sprog, sammen med noget, som faktisk læfler lidt. Øh, så derfor så er det jo en større sandhed. Altså, du skal kunne begge dele. Du skal kunne nå et publikum, og du skal være tro over for din egen stemme og søge en vis form for originalitet. Så det lærte jeg noget af, det der, fra en vis mand. <laughs> jeg jeg føler mig meget privilegeret at bo i et land, hvor vi har Final Cut som instruktør. Og jeg ønsker ikke at gå på kompromis med noget som helst i mine film. Altså slet ikke med min integritet. Så min film kan være lige så arthouse som de vil. Men jeg vil meget gerne sælge min sjæl til djævlen, når vi lancerer filmen, hvis det er det, som kan få folk i biografen. Og vi benyttede en masse billige tricks under lanceringen af de frivillige. Altså, Anders Maddessens rolle er slet ikke så stor som Jakob Lomands rolle, men Anders Maddessens står for os på plakaten. En plakat, som i øvrigt, synes jeg, ligner en meget, meget bred folkekomedie, og som jeg i bund og grund slet ikke var glad for. Den hænger ikke på væggen hjemme hos mig. Men hvis det er det, det kræver for folkebiografen, så er det fint. Og tilsvarende så var traileren, altså den, den havde, gav løfter om noget helt, helt andet end filmen. Altså, så, men, men, det var fint nok. Jeg synes, det var en rigtig god trailer, og men den på en eller anden måde næsten misrepræsenterede filmen, fordi så bred en komedie er de frivillige ikke. Men det virkede, og jeg havde tillid til, til lanceringsfolkene, og de havde ret.